Jamen, jeg hedder Christian Hørborg Meyer, og jeg er violinlærer og dirigent, og jeg har arbejdet her på Den Kreative Skole de sidste mange år, siden 10, tror jeg. Jamen, på Den Kreative Skole der holder vi hver forår her i starten af maj, der holder vi en lille forårsfestival, som præsenterer skolens elever i form af en mulighed for at lave koncert for forældre, venner, alle interesserede i kommunen selvfølgelig er mulig at komme og se, hvad der bliver lavet til dagens koncert i dag. Men det er en form for åben hus arrangement, hvor vi præsenterer ensembler og lærer præsenterer nogle enkelte elever og sådan noget, der spiller lidt for folk, så man kan se, hvad huset egentlig kan byde på. Der er primært præsentation af dans og musik her i dag. Der er ikke noget skuespil her i dag, men det skyldes nu mest, at det er jo ikke altid folk, de kan komme. Der er også konfirmationer og den slags. Og nogle hold, der kan man jo ikke lige undvære en hovedrolle, hvor at andre hold, der kan man måske godt være en stand-in, der lige kan hoppe ind og tage det. Så der bliver man lige ramt på for eksempel skuespilholdet, har jeg fået at vide. Men altså, ellers så er det en præsentation af, hvad der foregår her i huset, og vi prøver at sigte så bredt og så højt og så alting, så alle ligesom får noget, både fra begyndere og så til det allerhøjeste niveau, vi har at byde på. Jeg hedder Stine, og jeg er danselærer her på Den Kreative Skole og en del af det koncept, vi har, der hedder Super Soul. Super Soul er en krydsning mellem dansere og et orkester og en gruppe sangere, som hver sæson samarbejder over om en række numre, som vi prøver at arbejde sammen om, så vi kan lave en fælles performance med live musik, sang og dans på én gang. Og her til forårsfestivalen på Den Kreative Skole, det er en af de gange i løbet af året, hvor vi optræder samlet foran alle skolens elever og forældre, og hvem der nu ellers har lyst til at være med til at overvære det her koncept. Vi arbejder meget blandet med forskellige stilarter, forskellige, både inden for musikken og inden for dansen, og prøver at krydse de her forskellige stilarter, sådan så det både bliver udfordrende for os som lærere og for eleverne. Og eleverne har en stor andel i den performance, vi laver. De er selv med til at skabe en stor del af i hvert fald dansen, og er også med til at give liv til musikken, så det ikke bare er en kopi af det, vi kan høre i radioen, og hvor vi nu ellers opsøger vores musik hen. Oh, baby, I'm shining down with sunlight. Let you go, baby.
Rigtig hjertelig velkommen herude i Atrium til Forårsfestivalens anden velkomstkoncert, hvis man kan kalde den det. Det, I oplever nu, det er skolens Supersoul Ensemble, som er et krydsfelt mellem orkester, sangere og dansere. Og vi har lige siddet og talt lidt på fingre og fundet ud af, at det er faktisk 20 år siden, det her koncept startede i sin første spæde form. Hvad man ikke kan se på os, det er, at dengang der var både Flemming og jeg faktisk med. Flemming var orkesterleder dengang, og jeg havde den ære af at spille i orkesteret. Så vi synes faktisk lidt, det er en ekstra festdag i dag. Danserne kom først med i konceptet lidt senere, men vi er bestemt glade for at være en del af det nu. Og jeg står her og ståler lidt og trækker tiden, fordi at en del af det at optræde og danse, det er jo også, at udtrykket i sangene ligesom sådan, appellerer til forskellige kostymer, så vi har lige lidt quick changes herude i siderne. Og det er sådan mest derfor, jeg står her og trækker tiden lidt. Og hvis man så ikke lige har noget ind at finde en plads, så kan man også komme det. Jeg skal lige se, om vi har nogen klar herude i siden. De er ved at bære dig. Maria og Naja, er I klar? Ja. Der er en masse herovre. Kom endelig ind, så I ser det fra front i stedet for fra bag. Kom ind, hvis I gør lidt plads til dem. Godt. Det første nummer, vi startede med, som I måske kunne høre, det var I Want You Back, som et gammelt Jackson 5-nummer. Nu skal vi lidt længere frem i tiden til et nummer af Oland, som hedder Audition Day. We can think no more when the baby bass voice makes a change.
trække I bare indenfor. Vi har lige... Jeg hedder Sofie, og jeg er 20 år gammel, og jeg har gået herinde på den kreative skole i 8 sæsoner, og kun med dans. Og jeg har valgt den kreative, fordi at det er et godt sted, det er et godt kunstnerisk sted, det er ikke en konkurrenceskole, så det er et godt sted at træne sin kreative muskel og sine muskler, hvis man går til dans. Jeg kommer ikke rigtig fra et danserhjem, jeg har altså bare danset lidt af mig selv, og så var der en tilfældig veninde, der skulle starte, og så var man sådan, ja, det kan jeg da også lige springe med på. Nu er det blevet sådan en stor ting i mit liv, som er en stor del af min identitet, ligesom. Så, ja. Vi skal videre til det næste nummer, som er et nummer, som i sin tid blev foreslået af en af vores sanger, og ellers så tror jeg ikke, nogen af os var kommet i tanke om, at det her nummer eksisterede. Det er en, så vidt jeg husker, hollandsk kunstner, der hedder Sela Su, der har skrevet det her nummer, og det hedder This World, og det har en ret fantastisk lyd. Ah! Vi klarer det. It's her wheel.
det er vi faktisk nået til vores sidste nummer her i dag. Vi har fornøjelsen af at skulle optræde igen sammen i morgen, hvor alle danserne holder deres sæsonafslutning nede i Jysk Musikteater. Så hvis man ikke har lovet at lave i morgen eftermiddag, så er der både et lille show klokken 3 og et show klokken 4:30. I dag fortsætter vi, efter vi er færdige her rundt omkring i de forskellige lokaler, med de forskellige caféer, som er med alt muligt forskellig musik til, jamen, i alle genrer. Og lige så snart mine dansere er klar, så må de meget gerne komme ind på scenen, fordi så ved jeg, at de er ved at være der. Så vi kan komme videre med det sidste nummer, som er fra da vi var rigtig unge. Og der var en næsten kultfilm, kan vi vel godt kalde det, som hed The Commitments, som der kom en hel masse fantastisk soulmusik ud af. Og derfra skal vi høre det nummer, som hedder Hard to Handle. Tak fordi I ville lytte med her i dag, og fortsat rigtig god forårsfestival. Hej, jeg hedder Petrea, og jeg spiller trækbassun, eller trombone, og det har jeg gjort i 10 år. Jeg startede, da jeg var 10 år gammel, og jeg lærte at spille op i noget, der hedder Bally Brass Band. Men så har jeg også gået hernede på den kreative i mange år, hvor jeg både har gået til klaver og sang og dans. Og så spiller jeg nu i Super Soul, som er et band, hvor der både er dansere og blæser og ja, det hele. Og der har jeg spillet et år nu. Og så går jeg også på musiklinjen på gymnasiet. Jeg har valgt at gå på en kreativ skole, fordi jeg har hørt rigtig godt om den. Og jeg har gået her, siden jeg var helt lille. Så jeg synes bare, det er et rigtig godt miljø, og man lærer super meget hernede. Så det har jeg været rigtig glad for. Det var rigtig sjovt i dag til koncerten. Og fedt, at der mødte så mange op. Og jeg synes bare, det hele det fungerede rigtig godt.
den kreative skole har betydet alt i forhold til mit dans. Det her, jeg har lært alle mine trin, det her, jeg har lært, hvad dans er og hvad dans er for mig. Og jeg har haft nogle helt vildt gode danselærer og helt vildt gode mentorer, som har lært mig, ligesom, hvad det vigtige er for dans, og lært, hvordan jeg kan udtrykke mig bedst. Og sådan, altså, jeg kunne så ikke have undværet at gå på den kreative. Jeg har også arbejdet som vikar her på skolen, hvor jeg har haft nogle dansehold. Og det med at danse i fremtiden, det er da også noget, der fylder ret meget. Det kunne jeg godt tænke mig, men jeg skal også lige finde ud af, om jeg vil være lærer, eller om jeg vil være danser selv, eller om jeg vil være noget helt andet inden for dans. Men jeg kan i hvert fald ikke lægge dansen frem, og det er en for stor del af mig selv. Den kreative skole er et skønt sted, hvor man har mange afdelinger, kan man sige, i forhold til andre skoler, som kun er musikskoler. Så det her er jo en kreativ skole, som også har billedkunst og dans og forfatterspor og skuespil. Og så selvfølgelig musik, som jo er en stor vigtig del af den kreative skoles virke. Og den kreative skole har jo igennem alle år her i byen været med i et utal af projekter på alle ledere og kanter. Og er det stadigvæk, om end at vi er blevet et lidt mindre synlige i billedet i en periode her, fordi vores travlhed i folkeskole og sådan noget er blevet større, og så er det påvirket vores generelle aktivitetsniveau, det er slet ingen tvivl om. Det prøver vi så at gøre noget ved at få nogle samarbejder med nogle folkeskoler, og det er også blevet taget vel imod, og der er kommet nogle interessante samarbejder ud af det med nogle af de skoler, der er her i området. Og vi skal til at lave et stort tiltag på Vindingdal Skole, hvor vi har noget, der hedder orkestermester, som kommer til at dreje sig om at sætte en hel årgang af unge børn i gang med at spille et orkesterinstrument. Og over tid skal skolen så have sit eget skoleorkester ud af det. Det er i hvert fald tanken. Og det er vi så involveret i, jeg og to andre strygerlærere. Og der bliver gjort nogle ting, men vi er også nødt til at gøre nogle ting, fordi klassisk musik, popmusik for den sags skyld, alt kreativt, er jo under et enormt pres i den verden, vi lever i i dag. Altså, der er jo, folk vil gerne have det, folk vil gerne bruge det, men midlerne til at gøre det og tage det seriøst, det kan godt være svært at finde ind imellem. Og det er jo noget, som alle kulturinstitutioner kæmper med. Jeg synes egentlig, at vores sted her håndterer det rimelig pænt, den måde, som presset ligger på, og vi gør, hvad vi kan for at leve op til de ting, som skolen skal her i området.